Vi arrangerer 17 foredrag op i Thy, og ja, det er helt, helt vildt. Jeg bruger alt min tid på det. Men det var meningen, at jeg havde sagt noget i går, så vi præsenterer os for hinanden. Men altså, det er jo Monika, og det er mig, Per. Og til de foredrag, der kommer Katarina Kusk, Jan Schultz, og Jens Erik Johansen, der var her i går. Og Jes Aarbo. Så dem kan I genopleve op i en Thy. Samme foredrag. Ja. Nej, det er helt andet. Men I er velkommen til det i hvert fald. Og jeg ved næsten ikke, hvad mere jeg skulle sige. Det passer ikke. Men det er gratis, og det er det samme princippet, gratisprincippet. Og så noget andet med hensyn til fødevarer. Der er ingeniørens ugeblad fra sidste uge. Vi skal til at spise græshopper og kunstig kød inden 2030. Der er kun 6 år til. Det er man på vej til. Hele bladet er fyldt med det. Det var det. Og så har jeg skabt noget mere. Jo, så skal vi gå ind på borgerløn. Yes. Nå, det er sådan en udvidelse af det, Jens Erik var inde på der. Det bliver stort. Ja. Og så ved jeg, der er meget mere, jeg har skabt her. Jo. Om paradis. Ja. Jeg har lånt en bog her. Altså, der står mange ting i Martinus. Men man kan også finde noget i andre bøger, der er nøjagtigt det samme. Og den her bog, der står, må vi dræbe for at leve. Og jeg kan fortælle en hel masse ting om, at vi ikke skal spise dyr og videre. Men folk, de kan jo stadigvæk leve på steg og spise og gå ved. Men her i den bog, der skriver han om et par hunde. De sidder og spiser, mand og kone og børn. Og så siger den gamle hund, at den har mistet tænderne, og den kan næsten ikke gå, og så videre. Nu skal den aflives. Og det skal man ikke sige, når hunden hører på det, for den står det. Og hunden gik ud, nu tager jeg bare det ene tilfælde, den gik ud og kravlede ned det hul, som manden havde gravet. Og så lagde den sig ned sådan her. Så ventede på, at manden han skulle skyde. Altså sådan en hund, der har tjent menneskene i så mange måneder, år og så videre, skal bare skydes, aflives eller have gift. Det ligner ikke noget som helst. Det er min mening om det. Og så skal han her, Edgar Kuperwitz, han skriver, jeg tror, at så længe, at man piner og dræber dyr, så længe vil man også pine og dræbe mennesker, og så længe vil der også være krige. Og det stemmer jo med Martinus. Jeg finder det unødvendigt at forfærdes over andre store eller små grusomheder. Men jeg finder det først og fremmest nødvendigt, at vi gør os klart, hvad vi selv gør af grusomheder, i stort og småt. For vi er alle bundet af traditioner og vaner, der gør det vanskeligt for os at reagere over for vores egne egoistiske tilbøjeligheder. Men jeg vil forsøge at være vågen og opmærksom over for mine egne handlinger, og først søge at blive hjælpsom, og først søge at blive hjælpsommere, forstandigere og bedre i de små ting. Hvorfor skulle det så ikke kunne lykkes for mig, også med de store ting? Ser du? Jeg vil gerne vokse ind, leve mig ind i en skønnere verden med højere, mere lykkebringende love, med alt fremtids guddommelige lov, at elske alt. Hold op. Og så er han
har forbindelse med en dyrepsykolog. Og det fik jeg Katarina Kusk til at læse op ved vores sidste foredrag. Det handler om, at den psykolog, han var inde på et kæmpe stort slagteri, og der købte han 2 køer. Og så aftalte han med de 5 slagtere, han lige mødte der, at de skulle lave de forskellige ting ved samlebåndet der, skære i stykker der, skyde der osv. Og det skete, mens han gik med de 2 køer, og så de 5 slagtere der. Ja, man siger, at køer de er dumme, at hunde er dumme osv. Ja, det er det jo tænkt. Men det skete jo det der, at de kom hele slagteriet igennem. Og så tog han de 2 køer med hjem. Han havde dem i 2 år. Og den ene, den kom ind i en stald, og den anden blev øremærket og kom ud mellem 40-50 andre køer ud i en fold. Så inviterer han de 5 slagtere til at komme på besøg 2 år efter. Og han tog dem med ind i stallen der. Jeg ved ikke, hvad det var for en stald. Men efter 7 sekunder, så væltede den ko sig. Den brød sig løs, væltede stallen og løb ud og blev filtret ind i en pigtråd og lå der og jamrede sig og gjorde ved. Den kunne huske de der slagtere. Så tog de og kørte i bil hen til den folk der, og med det samme, 12 sekunder efter, der sprang den ko, der oplevede det slagteri der, så sprang den ud af hegnet og løb væk, og det tog 5 døgn inden de fandt den. Og den var 190 km væk, og den tabte 55 kilo. Sådan. Så lad være med at spise nogle lever hos dig. Ja. Det er jo tak for